Altså når boostet bliver til 1-1 her i Lyngby, og en startplads fra din side af med start, hvad var det for en kamp at spille i dag? Jamen det var en svær kamp mod Lyngby. Lyngby er et godt hold, og det er altid svært at spille her på udebane. Det bliver en bøvlet kamp med meget duelspil og mange lange bolde, og vi får ikke rigtig sat det spil, som vi gerne vil. Men vi tager et point med i dag. Ja, og det bliver lidt en voldsom start. Vi får scoret efter 22 sekunder med Tony, og så får de udlignet kort tid efter. Hvad tænker man efter sådan en start på kamp? Oh, det er jo en lidt hektisk start. Altså, der er altid dejligt at få scoret hurtigt og foran 1-0. Men ja, vi skal se, om vi kan undgå, at de får scoret. Jeg ved ikke rigtig, hvad der sker i situationen, men ja, det skal i hvert fald være bedre. Og så en startplads på din egen side af, hvordan, hvis du skal slå på din egen indsats, hvordan er du så tilfreds med den? Jamen også en svær kamp for mig. Jeg synes egentlig, det var okay. Masser af dueller, jeg har i den her kamp. Rigtig mange, og for os der er nogle unødvendige dumme frispark. Men ja, jeg synes, det var fint nok, og selvfølgelig er der ting, jeg skal gøre bedre. Men det håber jeg også nok skal komme.